nogensinde tænkt dig et nyt barn? Det kan vi hjælpe dig her på Bizart Men Smart hjemmeside. Vi kan lave lige præcis det, du gerne vil have, og babyer efter dine behov. Stop lige en halv. Kunne du tænke dig et helt andet barn? Et, der faktisk er meget bedre og lige efter dine drømme? Kunne du godt tænke dig en ginger? Kunne du godt tænke dig en lyshåret i stedet for en kedelig brun farve? Jeg har lige været nede efter. Okay. Jeg har en ginger. Lige nede efter. Det her, det er forældet. Det er det nye ind. Bizart Men Smart. Se vores hjemmeside. Og det er så her, vi leger med gener og spicer babyer. Gå ind på vores hjemmeside og køb din helt egen baby. Vi producerer lige præcis det, du gerne vil have. Bizart Men Smart. Fraklip! Det her, det sidder vores lavt.